Altså, forventer mig ikke, at jeg skal tømme skraldespanden og lave kaffe. Jeg forventer ikke, at det er sekretæropgave. Jeg tror, det er vigtigt, at man er ret selvstændig, hvis man har tænkt sig at starte på Sigma. Hvis man er god til at glemme omgivelserne, så vil jeg sige, at det er farligt. Man skal være på, man skal præstere, man skal levere. Hvis man har lyst til at være på et praktikophold, hvor man kan få lov at sidde meget fredeligt for sig selv, få nogle opgaver, som er på alle måder ufarlige, og melde af på dem hver 14. dag og få noget respons. Men et trygt, langt, harmonisk, risikofrit praktikophold, så skal man ikke engang overveje sin ansøgning til Sigma. Man skal have lyst til at ikke kun få lov til at assistere assistenten, men være den, der driver et projekt. Det med at krybe langs panelerne, det er en dårlig idé, hvis man virkelig vil udfordre sig selv og have noget ud af et semester som praktikant på Sigma. Man behøver ikke være en bullerbasse eller en speedsnakker, som jeg er. Men man skal ikke være konfliktsky. Hvis man er bange for konflikter, også på den stille og rolige måde, hvis man er bange for at udfordre, hvis man er frem for alt bange for at stille spørgsmål, så er Sigma et meget, meget dårligt væksthus. Sigma er et specielt sted at være i praktik, fordi det er ikke et PR-bureau, og det er ikke et kommunikationsbureau, der deler tingene op i kasser. Vi er et bureau, der arbejder imellem siloerne og tager udgangspunkt i virksomhedens gode historie. Du får ikke den typiske praktikantrolle. Det gør du sgu ikke. Du bliver mere eller mindre rubriceret som en ny medarbejder. Herinde der får du lov til at tage ansvar, hvis du har lyst, og du får virkelig meget ud af det, hvis du tager det ansvar. Den der følelse af, når du går herfra, at du har bidraget med noget, det gør, at det ikke er lige så surt at sidde her i 10 timer. I stedet for, at man bare sidder og roder med en masse teori omkring storytelling, så synes jeg virkelig, at jeg har fået lært, hvad det vil sige at benytte den slags teorier i praksis. At man bliver sgu taget med på råd, også at den store cigar. Hvis du ikke kan deltage på lige fod med andre medarbejdere, fordi du er bange for måske at træde ved siden af, eller gøre dig selv en lille smule til grin, eller whatever, så skal du overveje noget andet. Jeg vil sige, mit råd til praktikanter, det er at kaste jer ud i det og sige fra. Man skal heller ikke være bange for at gå til den. Man kan komme til Jylland og filme, man kan komme ud og lave interview med direktører fra alle mulige vilde selskaber og sådan noget. Så altså, spring ud i ting. Man kan egentlig mere, end man lige regner med. Hvis man ikke gider sidde og skrive pressemeddelelser hele tiden, eller ikke gider sidde og skrive rapporter eller oplæg eller lave research, hvis man har lyst til at ændre på den dagsorden, hvis man har lyst til at vise nye veje, hvis man brænder for det, også brænder for ikke altid fuld sikkerhed, så skal man overveje Sigma.